Hej alle sammen og velkommen til denne video. Dette er min første video på YouTube, som jeg kommer til at uploade. Og denne video i dag handler om simpelthen, at jeg er på Gubse Garage i Silkeborg. Og jeg skal bare tjekke nogle biler ud, se hvor fede de er. Og så må I jo også rate dem i kommentaren, hvor sjældne I synes de er, og hvor fede I synes de er. Dertil vil jeg også komme med nogle billeder, så I også lige kan se alle bilerne og sådan noget. Fordi I kommer ikke til at poste det hele her på YouTube. Kommer også til at poste noget på Instagram, TikTok. I er velkomne til også at tjekke det ud. Hej alle sammen. Jeg er på vej hen til Gubse Garage. Der er noget carmeet, bilmeet, der er noget mad. Det bliver fucking hygge. Jeg glæder mig. Det er lige herovre, som I kan se. Håber det bliver fedt. Kommer med en post bagefter, og også derhenne. Der er vi en her. Så går vi bare videre. Amerikanere igen. Nogle stykker af. Så har vi også Porsche her. Også bare nogle fucking fede biler. Altså hvis der er nogen, jeg har glemt at have navn på, så bare call mig ud på det. Og ellers bare sige navnet. Altså, det er et fucking fedt sted. Der er også flere Miata for eksempel. Så også, som I kan se, lige fremme den der røde. Der har vi en Lotus, og den er også bare virkelig, virkelig fed. Nok en af mine favoritter herinde, men der er også biler, som skal jeg lige vise, lige komme med. Så har vi jo lidt herovre. Har vi de overgange på at skubbe det. Så sådan her, den er fed. Lidt godt. Det er virkelig fedt. Og så hvis I går med mig her, så har vi også nogle fede Mercedes her, og også en lille Audi A8 her. Den er også bare, den er fucking fed. Se, altså, det er virkelig, virkelig fed bil. Og altså, det strækker sig over hele vejen dernede. Hele vejen her, altså så man kan se, at det er fucking fedt. Altså det er virkelig godt sted. Jeg kan også vise den her, det er en tysk mærke, det er også, altså en Wiesmann, sjældent mærke. Virkelig, virkelig fed bil. Og ellers, altså, I siger bare, om I kan se nogle biler her, som jeg viser, som I kender. Der kommer for eksempel lige en Mustang der, GT, og det er jo også bare, altså, må man sige, det er fede biler, der er her. Altså, vi har også en Ram lidt længere henne her. Jeg ved ikke, om I kan se den. Ja, så er der også nogle Toyota Supra herhenne. Så har vi også en af mine favoritter herhenne, som den er bare fed. Det er klassiker M3. Det er nok en af mine favoritter, også bare fordi at jeg spiller bilspil, og det var den første bil, også i rød, som jeg kørte i. Altså, det er for vildt at se det i real life, når jeg også har spillet spil, hvor jeg har kørt i de her biler. Det er helt vildt. Altså. Hej alle sammen, og nu har jeg lige købt mig lidt at spise, og det vil jeg så lige rate på looks, og bagefter jeg har spist det, så vil jeg rate det på, hvordan smagsoplevelsen har været i forhold til prisen. Ja. Bøf sandwich og en cola. Det bliver spændende. Fucking fede biler. Og så kommer der en Mustang der. GT.
alle sammen. Og nu vil jeg lige bruge det sidste tid på lige at give en rating af den mad, som jeg har smagt, og afslutte min video af. Og det vil jeg sige, flæskestegsandwichen, den, altså, det kan godt være, at den så lille ud, men den var, altså, der var 2 stykker, flæskestegsandwich, og der var pickles, og der var det hele på. Altså, den var virkelig, virkelig god. Altså, den kan virkelig anbefales. Hvis I nogensinde kommer til Silkeborg, og I skal hen og kigge på biler, Gubsø Garage, også bare deres mad, den er virkelig, virkelig god. Altså, det er nok noget af det bedste carmeat mad, jeg har spist. Ja. Og så til alle jer, som er nået til enden på den her video, må I gerne like og subscribe, og selvfølgelig også kommentere,